Jeg hedder Lærke, jeg er 20 år gammel, og jeg har spillet i BSF i 3 måneder, og før det, der spillede jeg i Brøndby. Og jeg hedder Marie, og jeg er 19 år gammel, og jeg har spillet i BSF, siden jeg var U16, så jeg har spillet her i rigtig lang tid nu. Jeg er Katrine, jeg er 26 år, jeg er målmand og spiller i FC Nordsjælland. Jeg hedder My, jeg er 24 år, jeg spiller midtmænd her i FC Nordsjælland. Jeg tror, at det her er Sim. Ja. Simone, hun har i hvert fald scoret 2 mål. Ja, jeg har ikke rigtig styr på, hvor mange der har scoret. Så det kunne godt være vores gæt. Ja. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Simone Andersen. Ja. Jeg ved, hende Sille, hun har lavet et par stykker. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange Sarian Korsberg har lavet. Jeg så lige, hun skulle sidste lige med. Jeg tror... Skulle vi sige Sille? Ja. Ja. Okay. Jo, vi prøver med Sille. Hey. Hvor mange mål hun har skudt? Det ved jeg. Ja, ved du det? 3 mål. 3 mål? Ja. Jamen, så tror vi, det er 3 mål. Hvor mange fik de mod os? Fik de nogen? Jeg tror faktisk ikke. Var det ikke os, der fik jer? Jo. Ja, de er heller ikke, fordi de er jo ikke nogen svin på banen. Nej, det er faktisk ikke. Jeg tror, skal vi sige... 1 eller 2? Nej, jeg ved lige sådan 4. 4? Oh. 4. Er det ikke sådan... Nej, ja. Skal vi sige 4? Ja. Okay, vi går i 5. Vi går med 4. Der bliver jo ikke givet så mange kort. Det kunne godt være også. Ja. Er det så bare 0? Nej, der var jeg kommer. 0? Ja, vi tager 0. Ja. Det kan jeg ikke huske, om det er. Udebar ville jeg faktisk sige ikke nogen, men pludselig bliver der i tvivl, inden jeg bliver fået en enkelt. Ej. Jeg kan ikke lige mindes, der er nogen, der... Se. Jeg kan ikke komme i tanke om nogen, så jeg kan bare sige 0. Vi siger 0. Mange gule kort, så nogle fisse. Ja. To. Tror du ikke, det er flere? Altså, tror du ikke, det kan... Vi har jo spillet et par kampe nu, tror du ikke, det er sådan noget... 3-4? Stryks? 4? Ja. Det tror jeg altså. Nu har vi gættet for lavt, de andre skal så ikke gætte højt. Okay. Du kalder dem. 4? Ja. 4. Grøden. Det er også bare pinligt, hvis man ser et andet, der ikke passer. Ja. Det her kur også. Ja. Den kalder du den her så? Nej. Jo! Ja, skal vi få? Vi siger kur. Ja. Ballerup. Skovlunde. Det er altså Ballerup og så... Ballerup og Skovlunde, ja. Ja. Ja, jeg havde de andre. Nej, fordi det var også umiddelbart kun hende, jeg kunne tænke på. Skal vi tænke på at sige det? En. Altså A. Ja. Ja. Så siger vi E. Det er et godt svar. Åh, oh, rigtigt! Topper til sidst. Yes. Topper til sidst. Blev det? Kom. 4? 4, ikke? De ja, jeg tror også, det blev 4. Ja. Vi siger 4. Vi vinder her, men vi vinder på lørdag.